Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af denne Journeyman. Vi er bevæget os ind i den sidste fase i sæsonen her i Barry, hvor vi skal spille et par kampe nu her. Vi har skal vi prøve at se, skal lige gøre sådan der. Vi har Carnarvon Town, tror jeg det hedder. Og så skal vi møde Metropolitan University, Cardiff, som ligger nummer 4. Og så har vi Airbus UK, som ligger nummer 5 i de næste to kampe her. Og så kommer der forhåbentlig også en World Cup-kamp mere. Vi skal jo gerne komme til semifinalen, så det er også en turnering, vi har til at køre ved siden af vores jagt på andenpladsen her i ligaen. Vi når ikke førstpladsen, det tager jeg godt lov med det sammen. Men vi går efter andenpladsen, og det tænker jeg ikke er helt umuligt. Så det er det, vi er på vej til at kæmpe om nu her. Det bliver spændende at se, om hvordan det går til næste, om de kan holde den der steam inde i. Om vi måske kan udfordre dem. Jeg tvivler lidt på, at vi kan, men jeg tænker i hvert fald, at vi skal gøre et forsøg på at udfordre dem så vidt muligt i hvert fald. Bud på nogle spillere, det gider vi ikke. Vi skal lige have nogle spillere til at spille lidt B-holds fodbold. Sådan der. Godt. Metro Carnarvon Town. De ligger i en liga under os, eller to liga. Jeg ved ikke helt, hvor de sådan lige ligger i forhold til os. Men det er ikke den bedste række, så det burde være et hold, vi kan slå. Det skal det være. Det skal være et hold, vi kan slå. Ingen tvivl om det. Så det er jo selvfølgelig det, vi går efter. Fordi at vores bestyrelse forventer en semifinale plads her i den valisiske cup. Sådan der. Så er vi klar. Skal lige sætte tingene rigtigt. Sådan der. Jensen. Ray. Melvin. Sender frem til Torre. Score efter 8 minutter. Godt mål, drenge. Så er vi i gang. Det her er den fjerde runde, må det hedde, hvor vi kommer ind i. Så er det der out of sight. Men det ser ud til, at vi kommer til at starte rigtig godt. Det er dejligt at se. Forhåbentlig kan vi fortsætte den her de gode takter i den her kamp. Få scoret nogle mål. Forhåbentlig ikke blive scoret imod. Raffle. Tre. Sådan der. 2-0. Ja, det er en god start. Hughes sender frem til Tre. Kan vi score hattrick? Det gør han. 17 minutter, hattrick. Overlægger, det var faktisk rigtig godt mål. Jones. Tæt på. Al-Haki. Torre har skudt hat-trick. Hold den op, mand. Raffle. 4-0. Okay. Det går lidt... det går rimelig godt. Jones. Bliver ikke til noget. Nu skal vi bare holde 0. Jeg tænker, det er det næste step. Weber. Prøver. Udmærket. Udmærket. Jones. Og
Ja, Touré. Igen. Hvad er det? Fjerde mål. Fire mål i en halvleg. Det er ret godt klaret. Jeg tror, jeg skal forlænge kontrakt med ham der Touré derinde. Jeg ved ikke, hvornår den udløber, men lige meget hvad skal der forlænges. Det kan jeg se. Han kunne godt kunne blive en værdifuld spiller for os. Meget tilfreds. Bare fortsæt, drenge. Går du roste med det? Jeg skal bare fortsætte. Fortsæt. Sådan der. Levelon. Jack Levelon. 6-0. Okay, det var en ret nem kamp, det her. John Webber, det kom ud. Det var Alice ind. Dean White. Emerald Press ind i stedet for. Jeg vil ikke gerne have Sean Jones ind, hvis... Altså. Terry, han er ikke træt endnu, så lad os da bare farme spillet. Lad ham bare spille igennem. Det kan være, han score et mål mere. Nej. Sådan der, Lucas Jensen. Edwards. Lægger den ind over. Jones. Kom til takle. Takle. Så er der Alice. Så er jeg bare afsted. Der er ikke til noget. Hughes. Melvin. Rhea. Press. Nej. Ja, så. Så er det bare afsted. Terry, skal du skyde? Skyd. Fem mål. Ja, okay. 7-0. Det er sjældent, man ser en, der har en vurdering på 10. Det har han til nu. Raffle? Ej, det var sejt. Nej, det var det ikke. Nå. 8-0. Det er jo fantastisk. Godt gået, gutter. Fedt. Ah, det var jo fantastisk. Fantastisk kamp. Hvad er udløberen? 22. Vi skal faktisk have en forlænge nu. Jeg har råd til at forlænge. 3 år, kom så. Lad det være. 25 mål. Målbonus. Fik ham. Godt nok kun 2 år. Pyt nu med det. Det var vigtigt, at jeg fik forlænget med ham. Godt. Næste kamp, det bliver Metropolitan University fra Cardiff. Og forhåbentlig en sejr mere. Så er vi klar til kampen mod Cardiff Metropolitan University. Vi bliver overhældt i tabellen af Connors Quay. Og vi skal heldigvis snart selv møde dem, så vi kan snart få lov til at lægge lidt afstand til dem. Jeg tænker, det ville være rart at starte med en sejr her mod Cardiff Metropolitan University. Hold, vi har spillet ret meget lige op med, så det bliver lidt spændende at se, hvordan den her kamp den kommer til at udarte sig. Connors Quay, de er nummer 3. Skudt lidt flere mål end også 2 flere. Så en god sejr her i dag, det ville være dejligt. Der var Cardiff tæt på. Folder. Lægger frem.
Og Salomon, kom så. Agy. Det kan over til Raffle. Så kan den over til... Åh, Elise var tæt på. Ah ja. Price. Kai Price er tilbage igen. Han har været skadet i lang tid. Agy. Prøv at skyde. Therese, samle op. Kom så. Jones med Jørgensbak. Ligger den indover. Bliver ikke til noget. Jones igen. Alice. Ej ja, vi presser. Tæt på. Nå. Målspark til Cardiff. Og Sullivan. Jones. Sådan der. Melvin scorer. Hans blot fjerde sæsonmål. Malcolm Melvin. Vigtigt. Og Sullivan. Blev ikke til så meget. Agi. Terre. Det er mest tålet med Agi og Terre. Agi, han presser godt nok højt. Price. Længere frem til Terre. Agi. Jeg skal altså til at være lidt skarpe ham her. Agi. Okay, vi fører 1-0. Det er det vigtigste. Det er klart det vigtigste. Kom så. Ja, det ser fornuftigt ud. Trent. Han faldt lidt i niveau. Han spillede jo en super kamp her i pokalturneringen. Press og Sullivan. Terre. Tæt på. Jones. Melvin. White. Jones. Kan den over. Kommer der. Ja. Price. Melvin. Det kan den over. Sådan der. Kom Agi. Godt han endelig fik scoret. Terre, han får en pause. Så da vi prøver at sætte Levelin ind. Ikke lige frem en angriber, men vi prøver ham. Richard Jones, nej. John Webber i stedet for Ruffle. Kom så, Alice og Sullivan. Bliver ikke til så meget. Jones, Melvin. Jones igen. Webber. Skal den over? Får ikke lagt den langt nok ind over. Så mister vi. Kom, lad os lige holde den her. Det er så sindssygt vigtigt. Kom meget defensivt nu. Så jeg ikke satte noget som helst. Vi skal have den her sejr. Vi skal have den. Kan der? Weber? Price? Pis. Det er godt. Tæt på. Kom så. Lad os nu lige holde den. Sådan der. 2-1. Vigtig sejr. Rigtig godt gået. Vi bliver på anden pladsen. Det er super. Næste kamp her i det afsnit, det bliver mod Airbus UK. Og det ligger nummer 5. Så det er lidt bunden af mesterskabsligaen her. Godt. Vi vender tilbage med kamp mod Airbus UK her med lige et øjeblik. Så gælder det kamp mod Airbus UK, og vi stiller med samme startopstilling. Kun i højre bakken er blevet ændret med Hughes i stedet for
Kai Price. Han er lidt træt endnu. Han har også lige haft en lang skadespause, så vi prøver at se, om vi ikke kan få en sejr. Vi ligger stadigvæk nummer 2, så vidt jeg lige kunne se, hvilket er meget godt. Vi skal fortsætte. Vi når ikke TNS, som jeg sagde tidligere, men hvis vi bare kan få lagt noget afstand til tredjepladsen, det er det vigtigste lige nu. Klart det vigtigste. Så vi kan få en Europa, den her European Conference League, eller UEFA Conference League. Den nye turnering, der kommer efter Europa League. Tredje bedste europæiske liga, eller turnering. Så hvis vi kommer i den, det vil være super fedt. Og så måske prøve, at vi kan kæmpe om at komme gruppespillet. Tvivl på, at det kan lade sig gøre, men det kunne være fedt at få mine europæiske gruppespil. Alice, tæt på. Kæmper godt. White med et frispark, eller Jørgensberg, undskyld. Melvin. Blev ikke til noget. Melvin, Agi, han laver... Puh, jeg troede lige, han fik rødt kort. Gjorde han det heldigvis ikke. Kom nu, for langt vi er. Jones. Terrell tæt på. Godt fået væk. Synes vi er lidt presset. Og Sullivan. White. Richard Jones. Raffle. Skal ind. Det kommer ikke. Melvin samler op. Tilbage til press. Trey. Sejt. Nå. Lad os nu lige komme lidt i gang her. Raffle. Fuse. Jones. Raffle igen. Skal ned over. Der er ikke rigtig nogen, der kommer til afslutning. Desværre. Terray. Kom nu, du skal i gang. Simpelthen for træt. Sean Jones sætter vi ind i stedet for. Dean Wyatt ud i stedet for Simon Ray. Det bliver ikke til noget som helst, det her jo. Det går galt. Alice ud. Levelen. Prøver vi at sætte den. Jones. Kom nu. Det var sejt. Aki. Raffle. Hughes. Straffe. Sådan, mand. Var det vigtigt. Vigtigt, mand. Ej, det er løgn. Så udligner det. Okay. Det er eddermame skuffende, det her. Det er altså bare livsvigtige pointe der i toppen. Det må vi altså bare ikke miste. Nå.
Vi har Connors Cray snart. Det er nummer 3. Vi rykker nok op på anden pladsen, inden vi møder dem. Så har vi en kvartfinal i Welsh Cup, og så har vi TNS. Ja. Det er lidt tilbageslag, det her. Det er der ikke noget at gøre med. Jeg tænker, at næste gang I er tilbage, så er det mod Connors Cray. En kvartfinale mod ukendt hold. Det ved jeg ikke, hvem det er nu. Og så har vi TNS. TNS, dem taber nok højst sikkert mod, men vi skal se den. Connors Cray, det bliver også en svær kamp, er jeg bange for. Men ja, vi må prøve. Forhåbentlig en sejr over Bangor City. Det skal vi altså, vi skal vinde over dem. Det skal vi. Ja. Jo, lidt træls måde at slutte på, men ja. Måske var sejens skyld. Jeg ved det ikke helt. Nå, vi må bare kæmpe videre. Tusind tak, fordi I så med. Kan jeg det godt. Hej hej.